Det her er vores kronologiforløbs videoopgave, og opgaven går ud på, at jeg ud fra 3 selvvalgte tekster skal fortælle om forholdet mellem individ, slægt og samfund. De 3 tekster er Ebbe Skammelsen, Ked af verden, Kier af himlen og På sneen. Jeg starter med den ældste 3 tekster, Ebbe Skammelsen. Riddervisen Ebbe Skammelsen er jo selvfølgelig en vise, som har udgangspunkt i adelens liv og slægten. I den her vise følger vi Ebbe Skammelsen, som er flyttet væk fra sin familie og har valgt sit eget liv og sin egen karriere frem for slægten. Det var jo selvfølgelig i strid med middelalderens normer, hvor slægten selvfølgelig kom først. Så hans broder Peter, som var lidt desperat efter at føre slægten videre, gifter sig altså med Adelus, som er Ebbes fæstemø. Og da Ebbe kommer hjem og opdager det, bliver han rasende og dræber hans fæstemø Adelus, hans bror Peter, og sårer hans mor og far. Og da han så har forrådt sin slægt og dræbt hans egen bror og fæstemø, bliver han derfor tvunget til at leve som fredløs. Citatet jeg har valgt er, det er Peder, din broder, holder bryllup med din fæstemø. Ridderviser er jo en ting af middelalderen, og i den religiøse middelalder var slægten jo vigtigere end alt andet. Og det fremkommer jo tydeligt i Ebbe Skammelsen, hvor Ebbe har valgt sig selv og sin egen karriere, frem for at gifte sig med hans fæstemø Adelus og få børn med hende og dermed føre slægten videre. Så familien, som jo også gerne vil have ført slægten videre, lader næsten med minimal klagen Peder gifte sig med brorens fæstemø, selvom de ved, at Ebbe bestemt ikke vil bryde sig om det. Ebbe kommer altså hjem og bliver fortalt, at som i citatet, at hans broder holder bryllup med hans fæstemø, og derefter dræber han også Peder og hans fæstemø og skærer hans forældre. Og da han lever i middelalderen i det her meget religiøse samfund, hvor slægten kommer først, som sagt, så finder han ingen medlidenhed over for hans forbrydelser. Og da han har såret hans slægt og bragt skade på den, bliver han dømt fredsløs, også selvom han i virkeligheden er blevet forrådt af sin egen familie. Og det næste tekst er Kingos Ked af verden, Kier af himlen, og salmen er skrevet af Kingo i 1681, og den indeholder ikke så meget information om slægten og sådan personer, men viser noget om samfundet, altså en tendens, fordi samfundet var under forandring i Borgen. Kingo fortæller om, at verden ikke er evig, og det eneste rigtige gode sted er himlen, hvor alting ifølge ham er bedre. Citatet jeg valgt hedder O rigdom og guld, du jordelis afgud i skinnende muld, du dog af verdens bedragelige ting. Og selvom jorden jo indtil videre er blevet set på som et af Guds værker og et smukt sted, så griber Kingo det anderledes an, når han skal beskrive det i Ked af verden og Kier af himlen. Verden er ifølge ham bedragelig, og dens yndigheder, dens gode ting, guld, rigdom, er ikke evigt. Samfundets syn har ændret sig, og individer som Kingo tager store skridt mod religionen i salmen som den her, som det også tydeligt fremgår. I teksten er fortælleren forvirret over hans eksistens, og det at individer ligesom kan få lov til at skrive tekster, som beskriver en af Guds skabelser, jorden, så noget, som må være noget profant, noget der ikke var for evigt, og at himlen er det eneste rigtige gode sted, viser en ændring i samfundet, hvor nye tanker fylder individers hjerner, og de ligesom får lov til at blive ført ud i livet af kunstnere. Og der er altså sket en fremgang for individet, som ikke længere er bundet i et meget religiøst samfund. Og den sidste er Emil Aastrups På sneen, og digtet skrevet af Emil Aastrup beskriver scener, som aldrig har været tænkt på af Kingo og andre kunstnere inden ham, og have fortalt i deres kunstneriske ting. I digtet ser vi en person, som følger efter en kvinde, som han ser i sneen om natten, og han betragter kvinden på afstand, men længes efter nærhed med det her kvindelige væsen. Men selvom han selv kun betragter kvinden, så blander han skygges med kvinden, og det er det med citatet,
mit kød og blod må savne, men opnås af min skygge. Altså at hans jeg betragter tydeligvis fra sidelinjen, mens hans skygge, som ligesom skal vise sig at være de her urene tanker, altså ifølge tekstens hans eget sorte væsen, ligesom smelter sammen med kvindens skygge og blander sig i erotiske stillinger. Og man vil jo romantismen væk fra det her idylliske syn, som kom på jorden, som kom med romantikken. Man udforskede, hvordan alle individer havde skyggesider og tanker, som var urene. Individet, det dybe individ, som ikke bare var en lykkelig, glad overflade, men som havde dybde og dårlige og gode sider, kom i fokus i kunsten. Og i det blev idéet om et individ, som var meget mere sig selv og ikke så meget bundet til slægt. Den idé blev ligesom skubbet frem med det. Og ja, det var det.